Velkommen til videoen Hvad er EEG? I den her video der vil vi vise de harmoniske svingninger, vi snakker om mellem delta, theta, alfa og beta. Hvis man kigger nederst i billedet, så vil de søjler, man kan se her, det er dem, der repræsenterer de harmoniske svingninger. I øjeblikket kører de faktisk også rimelig meget op og ned, og de viser så hvad kan man sige, styrken over de forskellige frekvenser. Hvis vi går videre over i EEG, så kan man her se de 14 forskellige kanaler og hvordan mønstret i de forskellige bølger er. Det er blandt andet det mønster, man bruger til at genkende et mønster, som man så videre kan bruge til at genkende en specifik tanke. I rapporten der kommer vi ind på et eksempel, hvor der bliver blinket med øjnene, og det eksempel vil vi prøve at genskabe nu. Man kan allerede nu se på de bølger, der har kørt herover, de svinger meget op og ned, når jeg snakker, og det er jo selvfølgelig fordi, der er aktivitet i min hjerne, mens jeg snakker. Nu vil jeg sidde stille og prøve, først vil jeg blinke et par gange rigtig, rigtig hurtigt, og så vil jeg lade der gå en pause, hvor jeg bare kan have øjnene åbne, hvorefter jeg vil blinke langsomt. Og det gør jeg fra nu af. Og så en pause, og langsomt blink. Og det var det for den her video.